efter 2020. Har vi noget i en, en tus? Kuglepind. Er der ikke, der ligger noget herinde? En kuglepind-skriber. Ja, der ligger mange ting med det. Jeg tror ikke, der ligger en kuglepind. Gamle. Dato. Der. Jeg må godt se, at det har været vinter for dag. Ja, det er altid det. Den vugger meget. Den er meget levende korona stadigvæk. Har du fat i den, eller hvad? Ja, ja. Bare lige have zoomingen med sådan hele. Sagt mig ikke let. Den er lille jo. Jeg har den endnu. Ej, det er fordi, den er stadigvæk lidt... Du godt få lidt 70-80% af udtalen her. Den kommer altså langt væk, hvis den kommer ind med. Er det sådan, at du er ind der? Ja, ja. Hvordan er det nu lige med telefoner i hotel? Det har vi på video, Kjeld. Det er ikke godt. Jeg kommer ned nu. Lander vi med Allan Anders. Ja, jeg har den stadigvæk. Og motoren er slukket. Så jeg må tage den her med tænderen, for ikke at...